Hallo. Skal jeg se, om der er nogen her. Ja, så er vi her. Der er lige et par minutter igen. Ja. Så har vi en på. Hej Gitte. Gitte. Yes. Hej Gitte. Så kan jeg se, du er med på her. Jeg har slået jeres kamera fra, og jeg tror også, om lidt slår jeg også lyden fra. Kan I høre, hvad jeg siger? Yes, det er godt. Det er super glad for at høre. Vi venter lige et øjeblik, fordi for lige at være sikker på, at der kommer nogle flere med. Så vi lige kan få dem alle sammen med. Det er lidt ærgerligt, hvis det går glip af noget. Også lige den er 59. Så jeg håber, I har nydt vejret i dag. Det har været super lækkert. Jeg har været i haven hele dagen, og jeg har helt røde kinder, fordi jeg har knoklet som en gal. Vi har konfirmation her på torsdag, og vi skal have telt og andet på. Hej Anja, jeg kan se, du er på telefonen. Kan du godt se skærmen også godt på telefonen, Anja? Yes. Okay, det er super godt. Jamen, så er det godt. Jeg skulle bare lige finde ud af det her også. Ved du hvad, altså, der er ikke noget, der er lyd på nu, fordi lige om lidt, når jeg går i gang, så slukker jeg lyden sådan så også, at hvis... Nogle gange kan man godt have, at det skrætter lidt ind, når der er telefoner, og der er andre på med. Så skal vi se her, så kommer Louise. Hej Louise. Er du med? Jeg kan se, at du er med også nu. Ingen mikrofon. Men jeg håber, du kan høre. Kan du skrive i chatten, om du kan høre mig? Det er super godt. Og Rakel. Yes. Hej Rakke. Er du stadigvæk på ferie? Nej, jeg er ikke misundelig. Ikke lige nu. Ikke med det vejr, vi har haft i dag. Måske lige mere det der med at ligge ved poolen og komme ud ved vandet. Så optager du og sender ud? Altså ja, jeg optager nu, og jeg sender det også ud, hvis I gerne vil have det. Yes. Nå, men nu må jeg se, fordi jeg har jo Gitte først for, og så er det Rakel og Henriette, og så tager jeg Regine og Louise og Anja. Og jeg har det sådan, så hvis Regine ikke kommer, fordi jeg har bare taget fra listen, eller fra den der opslag, hvor I har meldt jer ind. Hvis for eksempel Regine ikke går op nu, så ryger hun ud, så ryger hun bare bag i køen. Det er rigtig unfair. Hvis ikke man er her, så ryger man bag i køen. Kan du stadig høre mig? Ja, jeg kan godt høre jer. Når vi går i gang lige om lidt, om 2 minutter, så slukker jeg jeres lyd. Men hvor kan jeg så skrive spørgsmål, hvis jeg har noget undervejs? Længere nede. Ved du hvad, jeg kan også, altså hvis I er stille, mens I sidder, så er der måske ikke nogen grund til at piller lyden væk, fordi så kan I stille de spørgsmål også, fordi hvis jeg nu viser et eller andet med Gitte, og jeg siger et eller andet, og I andre har spørgsmål, kan I også godt spørge. Det behøver ikke at være så... Kan du høre mig, Tine? Jeg troede, du havde slukket lyden. Jamen, det har jeg ikke. Nej, okay. Så har vi Mette og Rakel og Louise. Og så er der nogen, der kan høre mig? Jeg kan høre en, der spurgte om mig. Kan du sige... Det var Rakel. Der står Rakel højere på skærmen. Ja, det er mig, der snakker nu. Er det... Margit skriver jeg lige på, fordi der skal jeg lige være sikker på, at jeg har... Så prøver jeg også til Louise her. Så Margit er med. Jeg kan høre Louise, og jeg... Og Rakel har du også hørt? Ja. Og Gitte. Henriette, og... Men hvorfor er der billede på Gitte Hildebrandt og ikke på de andre? Det er fordi, jeg selv har sat et billede ind. Jeg tror ikke, der er noget billede af mig, fordi at, jeg ikke har noget, sådan noget på skærmen. Kamera. Nej, men det er ikke videoen, der er på. Det er fordi, jeg har et billede, fordi jeg bruger også det her Zoom til normalt til med mine kunder. Okay, super. Så jeg tror, det er derfor. Godt, jamen se, det er selvfølgelig det. Jeg er første gang inde her. Det er mig, der hedder Mette. Ja, okay. Nej, der er jeg på live. Nej, det må vi hellere slukke for.
Det var din 10 sekunders famous. Prøv at høre her, at det er okay. Stille og roligt. Det var, altså, jeg sidder her med røde kinder, så kan I vel også. Ja, det her, det er lige præcis sådan noget, det kan jeg faktisk godt lide. Jeg har også, jeg har en jeg ved ikke rigtig, om man skal sige amerikaner. Hun er amerikaner, men hun er oprindelig afrikaner, men vokset op i USA. Og er så flyttet med sin amerikanske mand, flyttet til Sydafrika, ikke? Og hun laver også sådan noget her, men hun bruger også Zoom. Og så hun laver sådan nogle coachinger, hvor hun fortæller, altså hun tager et tema op, og så snakker hun løs og sådan noget, og så sidder man derinde. Når man så er med, når man møder op, ligesom i dag her, at dem, der møder op, der stiller hun altså spørgsmål, og så lige pludselig sidder du der med stor skærm, fordi at så bliver jeg lige spurgt om et eller andet, så er hun nødt til at, jeg kan jo ikke sidde der, jeg kan jo ikke sidde og gemme mig vel, og jeg har jo billedet på, og så hun kan se, at jeg er med, så er hun nødt til at svare. Det er første gang, så er det sådan lidt, så bliver man lidt flov og lidt rød i kinderne og sådan noget, ikke? Fordi jeg skal jo så lige snakke lidt Danish og sådan noget, men det er de okay med. Så det gør jeg. Så hende, der har den, nu siger jeg hende, der har den lille, det er Margit, ikke? Er der en på iPhone? Det er mig, Anja. Nej, ja, men der er en mere på iPhone. Der er en lille, hvor der bare står iPhone, og så er der en grøn, hvor der står Anjas iPhone. Ja, men jeg ved ikke, hvem den lille er. Det er bare for... Hvis ikke man Du ser ikke farverne. Jamen, jeg kan se ude... jamen, det kan jeg ude siden. Der kan jeg se farverne. Ovenover chatten står det. Ja. Det er mere, at vi har dem... Ja, det er bare... Hvis nu er et... jeg skal tiltale vedkommende, hun spørger om noget, men hun præsenterer sig vel. Og så er der, nu spørger, jeg kan godt være, at jeg siger for navnene, Rakel, hedder du Rakel? Ja. Okay, det er bare mere, jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan sige det rigtigt. Og så er der Angelica. Ja. Okay, og så er det, jeg skal lige have lov at prøve, Amilien, jeg ved ikke, hvor jeg skal ikke trykke ind. Amelin, ja, okay. Det er faktisk sådan lidt, faktisk lidt amerikansk. Amelin. Ja. Okay, hej, og velkommen til. Ved du hvad, jeg starter op, og jeg vil godt være, at der er nogen, der kommer på i løbet af tiden, så siger det bare, at tikker det på. Vi skal kigge på de her sider, og jeg har faktisk prøvet, jeg har besluttet mig for, det gjorde jeg allerede her i går, der vil jeg have sat mig ned og kigge på siden, men det vil jeg ikke, fordi at jeg går kun en uge tilbage. Jeg går faktisk kun den uge tilbage, hvor jeg har haft mulighed for at gøre noget, fordi der er flere ting i det. Det er, at Facebook, de vil ikke have gammel opslag. Det vil sige, selvfølgelig går de ikke ind og sletter jeres opslag, men de gør ikke så meget. Det hjælper jeg ikke med det gamle opslag, med mindre at I har noget super godt gammelt opslag, der ligger langt tilbage til folk. Når jeg for eksempel tækker ind og siger, nu går jeg ind og kigger på Gittes side, og så jeg har faktisk været inde og kigge en gang på Gittes side, og så valgte jeg så at hoppe ud igen, fordi jeg tænker, bliver det sådan, fordi jeg skal jo faktisk ind og teste det, og det skal jeg gå ind, og der er nogle forskellige ting, jeg vil kigge på, men det får I så se nu. Fordi jeg skal jo forestille at være en potentiel kunde, der kommer ind på Gittes side. Og så vil jeg selvfølgelig se ud fra kundens syn, men jeg vil selvfølgelig også se ud fra, hvad jeg ved, hvad kunne eventuelt være bedre, eller som jeg kan sige, okay, det er super godt, og jeg kan fortælle dig, hvorfor. Så det er det, jeg vil gøre. Og så håber jeg, at I selvfølgelig er velkommen til at borste ind med et eller andet, hvis I har et spørgsmål eller et eller andet, ikke? Også hvis I er uenige, hvis I gerne vil sige, at det kan I ikke rigtig forstå. Hvis I ikke forstår det, eller hvis I ikke er enige, så må I også godt sige det, fordi at nogle ting er jo også op til, at der er noget dialog, fordi vi ser jo tingene forskelligt. Så det er jo selvfølgelig også værd at overveje, når man går igennem sådan noget. Så nu det jeg gør, det er, at jeg deler min skærm. Og så ved jeg ikke rigtigt, om jeg ved faktisk ikke, om jeg kan høre, om I så kan følge med. Jo, I kan følge med, undskyld. Only host. Jeg skulle bare lige være sikker på, at...
Okay, fint. Sådan der. Og så deler jeg min desktop. Yes. Sådan. Så er vi lige herinde på stjernestarter. Og det er vi, fordi at nu starter vi op med den første. Vi går ned og finder den her post, hvor I har skrevet jer op. Ding, ling, ling. Hvis jeg skal finde den. Havde jeg billede på den egentlig? Der var langt nede her. Så. Var det ikke den der med øjnene, du lige gik scrollet forbi? Jamen, det var offentliggørelse. Der stod ikke det med, ja. Jeg skal have den der... Selve opslaget? Ja, fordi der har jeg skrevet... Nå, det er også lige meget, jeg kan bare finde, fordi jeg finder bare... Den var lidt længere op. Længere op? Ja, der hvor du skriver, at du starter kl. 10, lidt længere. Ja, men det er ikke den, det er selve opslaget, hvor jeg spørger, jeg søger bare i. Ellers skal du bare klikke på mit navn der, og så gå videre. Ja, men jeg finder lige i... Er det ikke den der 19. maj, søndag kl. 10, laver en gennemgang af 3 sider? Gitte har allerede meldt. Ja, men det var, fordi nu vil jeg finde... Ja, det er lige meget. Ja, det drejer sig om, at lige nu skal jeg bare finde Gitte, for Gitte, det er hende, jeg starter med. Og hun hedder Gitte Lone Hildebrandt. Og den første test består jo faktisk i, at jeg skal tjekke, om hun har lavet opgave med, at når jeg klikker på hende her, så popper hun op, og det er hendes privatprofil. Og den vil altid, når I melder jer ind i grupper sådan her, så vil den altid, I kan ikke komme ind med jeres business. Det bliver der spurgt om, når I er medlemmer, så bliver det så spørger I ind som privatpersoner, det vil sige jeres privatprofil. Og det vil sige, hver gang I nævner noget hernede, hvis du giver god værdi ind i en gruppe, og du er god til at hjælpe med alt muligt, så er det dig som person, der står registreret her. Og det vil sige, at nu er jeg sgu lidt nysgerrig på Gitte, fordi hun er rigtig god til at stille gode spørgsmål, og hun er også god til at hjælpe. Så når jeg gør sådan her, så vil jeg egentlig gerne se, hvad er det, hun egentlig render og laver. Og det kan jeg så se, der står nogle ting her, det er ikke altid det er tydeligt, fordi de har lige for nylig Facebook lavet om. Så nu klikker jeg på hendes privatprofil, og så ryger jeg ind på hendes side, og så kan jeg se herovre, der står hun er sundhedscoach her. Ergo, så kan jeg se allerede nu, hun har i hvert fald lavet noget af sit arbejde super godt, så hun er nem at finde, og enten at står der, hun har et firma her, eller hun er aktiv her, eller hun har... Nu har hun så skrevet, hvad hun er, og det er jo super fint. Så går jeg ind på hendes side, og så kigger vi, så er vi færdige her. Jeg skal lige have sådan lidt varm i panden her. Og der har vi så Gitte. Der har vi hendes profilbillede. Det er så ikke hendes private, men det er det, hun bruger i sin business. Og det vil sige, så får jeg allerede første omgang et ansigt. Og nu tager jeg, og det gør jeg faktisk med alle sammen, og hvis ikke det gælder for det, så må vi tage en slud om det. Men jeg kigger på jer som små enkeltmandsfirmaer, fordi at det er det, jeg går ud fra jer. Det er i hvert fald sådan nogle som os, jeg og mig selv. Jeg henvender mig til. Så jeg synes, det er super godt, at der er et ansigt her, fordi at det er hende, der står bag firmaet. Det kan godt være, at hun sælger gulerødder og kartofler, men det er Gitte, der sælger dem. I det her tilfælde, så kan jeg så se, at hun har hun bruger sit navn, Gitte Hildebrandt, og så har hun har et lille tag her, der hedder små skridt til bæredygtig sundhed. Jeg skal lige ind og se, om jeg kan manage. Jeg skal lige have den her op. Yes, fordi der er en Grete der. Velkommen til, Grete. Så nu skal jeg se, om jeg kan få den her væk igen. Hun har sådan en lille tag her, der fortæller lidt om, at det er noget med noget små skridt til bæredygtig sundhed. Og jeg ved så egentlig ikke, hvad Gitte hun laver. Og så står der her, hun har så lavet et stort, fint cover, der står, find din migrænetrækker, eller lev bedre med migræne, ikke? Så det siger mig lidt om, okay, det er noget, hun specialiserer sig i. Og der står 3 personer, hun har jo faktisk været fræk, og så smider hun faktisk et godt tilbud op her. Og hvis jeg klikker på den her, så har hun benyttet sig af det, som jeg snakker om. Nu skal jeg lige fjerne den her frække tøs, der sidder her. Jeg vil lige flytte dig.
hvor hun skriver lidt her om de her med vanerne, og hun giver et tilbud her. Så det jeg sådan set synes, jeg skulle sige noget her. Jeg synes, det er super godt, at hun har lavet allerede noget heroppe. Det er måske lidt modigt at så sige, hold da op, altså hun prøver allerede at sælge her. Men den er ikke så aggressiv. Der står lidt her. Det du kunne gøre, det var, at i forbindelse med det her, så ville det have været super godt med et link et eller andet sted, hvor man eventuelt kunne læse noget mere om tilbud, eller lidt mere om dig, eller måske lidt mere, hvis nu det er første gang, jeg kommer ind, så er det måske meget rart, at jeg lige lærer dig lidt mere at kende. Men fint nok, jeg kan godt lide, at der er fyldt noget ud, men et link, det vil også være super godt. Gitte kunne have valgt hvad som helst. Hun kunne også have, hvis hun har en freebie eller noget andet, eller hun har et arrangement og sådan noget, så kunne hun også have skrevet noget arrangement her, og så gjort det samme, udfyldt den her. Når I lægger billedet herop, så er det, tror jeg, heroppe i jeres, på jeres coverbillede. Det er der, hvor I kan ændre coverbilledet. Så når I skriver det op, og I har accepteret den, altså sagt god for det, det er det billede, I skal have. Hvis I så klikker på billedet, så vil den poppe op. Og hvis ikke der står skrevet noget derinde, så har I mulighed for at fylde i. For mange gange, så er der ikke noget. Men det er en oplagt ting. Det næste, jeg så vil sige, det er, hvis vi sådan går lidt strategisk til værks i forhold til, at jeg har snakket om nogle ting, jeg gerne vil have i udfyldt. Ja, hvem er det, der spiser gulerødder? Det så jeg også lige tænkt på. Der er nogen, der sidder og knasker. Du må lige slå lyden fra. Ja, det kan jeg ikke. Ja. Nu bliver det stille. Det er helt i orden. Jeg sidder også, når jeg sidder og spiser, nu så ikke lige når jeg snakker, men så må jeg lige... Jeg snakker, så jeg hører det ikke så godt, så det er nok jer andre, der lige skal sige, at vi kan høre, hvem det er. Det er godt. Men når man så går ind, og så kigger man, der er 2 måder, I kan komme, nu scroller jeg, 2 måder, I kan komme ind og kigge på op herovre. Det her fane herovre, det fungerer lidt ligesom, når I har en hjemmeside, hvor I har navigationen øverst eller nederst, eller hvor I har den, hvor man kan finde ud af her, der er rigtig mange, der klikker herover. Nogle går også herind og så trykker her. Folk er faktisk rigtig gode til det der. Vi er gode til at klikke. Vi kan godt lide at klikke på tingene, og nogle gange så kommer vi hen, hvor der er noget. Og alle de steder, vi kommer hen, der er det dejligt, der står noget. Så jeg trykker her, og så går jeg ind og kigger, jamen hvad har hun har skrevet? Hun har faktisk en adresse, hvor hun er at finde. Og så det er altså ikke helt, men det er en anden ting. Jeg arbejder online, men jeg har en adresse, som man kan lave anmeldelser. Ja, og det er jo sådan, det er jo okay, altså du har det. Det er jo så ikke det er spørgsmål om dine kunder har behov for at vide, hvor du er. Og hvis ikke nu du siger, at det er ikke derfor du har den for, at folk kan gå ind og lave anmeldelser. Ja, jeg har den så også, fordi jeg bor jo i Sverige, og min mor hun er så min kontaktperson til firmaet i Danmark. Ja. Og hun har et fodklinik der, så derfor så har jeg min adresse der hos hende. Ja, det giver så, også det er sådan noget praktisk noget. Ja. Det skal der også være plads til, og det er jo ikke, altså så længe det ikke der står, at det er Dubai, eller ikke at det gør noget, det er Dubai, hvis der er noget sandhed i det, og det er der jo, fordi du har noget tilknytning til Danmark i den her. Der står også, nu er du lukket, og så har du en lille beskrivelse herover, og der er faktisk ikke, jeg vil faktisk påstå, at den er ikke lille. Der er faktisk, du har lagt lidt ekstra ting i, og det synes jeg er godt, for så kan man lige få en fornemmelse af det. Tidligere var der faktisk et større felt omme på forsiden. Du har fyldt lidt ud hele vejen ned igennem, og det synes jeg er rigtig godt. Du har også lavet link herinde. Og der er også direkte til priser, og der er overhovedet egentlig ikke noget forgjort i, at du sender til priser, fordi der vil være nogen, der synes, der er nysgerrige og vil gerne se, hvad det er. Der skal stå priser der i overskriften, ikke så? Ja. Ellers har jeg nok ikke skrevet det. Ja. Så det er okay. Men der kan man så også se et tilbud, hvis man vil se et tilbud. Ja. Og nu kan jeg så ikke rigtig se, der står så lidt længere nede i det, fordi jeg har den her, jeg kan ikke lige huske, hvordan jeg rykker den her bar. Jeg har sådan en Zoom-bar hernede, så er der noget med produkt, og så står der noget med webinar, og der er noget mere her. Nå, de tigger ind her, jeg laver for lidt dem ind igen. Jeg tror næste gang, så skal jeg ikke have, så skal de bare hoppe ind, uden at jeg behøver det. Så jeg synes, der er rigtig det giver god mening, at der er fyldt lidt godt ud. Så hvis vi hopper tilbage til det, der sådan er væsentligt, det som
folk kommer ind på i første omgang. Vi har headerne, eller ikke headerne, coverbilledet, super fint. Så har du noget udvalgt her. Er det noget, du selv har valgt, Gitte? Nej. Nej, okay. Det kunne være, at... jeg ved faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvordan man sorterer der, så hvad der kommer op først. Nej, og jeg tror, det er et spørgsmål om, at du... nu kan jeg ikke gå ind og kigge på den her. Det er et spørgsmål om, du går ind, og hvis jeg nu hopper... Det kan være, det er noget om den rækkefølge, hvordan det ligger ude i venstre menuen, fordi anmeldelserne, det er åbenbart det, der kommer først. Ja. Du ved ikke, om det altid gør. Nå, det kan man kan faktisk rykke rundt på det. Nu kan jeg så Okay. ikke vise det for dit vedkommende. Hvis jeg nu hopper ind på min egen side, så har du jo mulighed for, når du går ind i indstillinger og sådan noget her. Ikke? Mm. Så går jeg ind i mine indstillinger heroppe. Og så har du... Nu skal jeg se med sådan noget siderunder. Ja, man kan rykke rundt i den der menu derude, men kommer det også, så afspejler det så der på, hvad man ser først. Nej, det ved jeg faktisk ikke, om det gør, fordi, men de har også lige, det er derfor, jeg siger, jeg kan ikke være helt sikker, fordi de har lige lavet om i nogle ting. For tidligere kunne man selv gå ind og vælge de her ting. Ja. Fordi jeg siger, det er fint nok, at der står det her med svarret, det er super god info til folk. Og kortet er måske ikke så relevant for dit vedkommende, det vil jeg måske sige slet. Nu går jeg ind og sletter, nu kan jeg gå ind og slette. Kortet, det er måske meget rart for mig at vide, at du har hurtigt svarret. Den her er også fin, at jeg kan se, at du har 5 stjerner. Det er min lillebror, ham der. Hvad? Det er min lillebror. Nå, jamen det kan... Det er så lige meget, jeg har også andre gode anmeldelser. Det er der ikke nogen, der ved noget om. Men... Nej, han hedder ikke det samme som mig heller. Nej, det er sjovt, jeg kender en, der hedder Martin Seiling. Nå, Dem er jeg der ved ikke, der er så mange, der hedder. Nej, den er måske også lidt forældet, fordi den er 2 år. Ikke at den... Ja, men jeg vidste faktisk ikke, at man kunne ændre der. Eller det har jeg slet ikke overvejet. Men den giver mulighed for, at den giver mulighed for faktisk, at jeg kan klikke her og gå ind og kigge, hvis jeg synes, jeg er nysgerrig og se, hvad de skriver herinde. Ikke? Så når nu du bruger den, og det siger jeg er ikke sikkert, at du bruger den, men du har valgt at bruge den, så vil jeg opfordre, at du sørger for, at du opfordrer dine kunder og dem, som har med dig at gøre, at de går ind og udfylder den. Ja, det har jeg faktisk lidt glemt. Og du gør det sådan, det gør det til en god vane. Fordi at der gør ikke noget, der er 1 million milliard, hvis bare at der hele tiden er nogen, der er sådan lidt tidsrelevant. Nå, så går vi længere ned, så har vi fællesskab, det er de almindelige ting, der står, hvor mange likes og sådan noget. Og så kommer vi ned til opslagene, og så det er jo faktisk det vigtigste her, ikke? I første omgang. Det er, at folk kommer jo ind og ser, hvad du er for en. Og du har valgt at have det man kalder et billede. Vi har jo delt det op, sådan så vi har de her livestream, og så har vi video, og så har vi foto, og så har vi, hvad var det vi kaldte dem? Link, og så har vi tekst. Og her har du så et billede med tekst, så det går som et billede. Og så længe der ikke er link i, altså hvis du selvom du sætter et billede op, og du skriver tekst, hvis du også lægger en link i, så bliver det set som et link. Men det er det så ikke i det her tilfælde. Og du deler lidt personligt omkring, hvad du spiser. Og der er lidt mere med noget mad. Det er meget mad på min tid. Og så kommer den her ned, det første med billeder, hvor den viser nogle billeder, som er fint. Det er meget godt, at man får lidt de her billeder. Så er der videoer. Allerede her kan jeg se, når jeg kigger på videoer, at tænker jeg, har hun ikke lavet noget siden jul? Har hun ikke lavet noget siden jul og nytår? Jeg kan jo ikke se datoen for det her, men jeg tænker, når jeg ser noget for jul og nytår, og vi er henne i maj måned, så tænker jeg har ligget til noget på min YouTube, men jeg har ikke lavet noget, som jeg har lagt op direkte der. Og der er det jo så, livestreamene går jo også ind og er videoer, og det kan man gå ind i, hvis du går ind i videoer hernede, så må være video hernede. Dem er der ikke nogen af, kan jeg afsløre. Det er noget af det, jeg tager tilløb til. Ja, og der kan man jeg vil lige vise, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan vise det på jeres, men ellers så kan jeg over på min egen. Jeg går lige over på min for at lige men der var en video fra den 19. Kan du se det? Ja. Og
hvis jeg går ind og tager min her, så var der en mere, det var Selina. Velkommen til, Selina, og så lukker vi lige herned. Det er, at når du går ind, og så siger, hvor er min video henne? Den er her. Så har du faktisk mulighed for her at vælge video, der bliver fremvist. Okay. Så der kan du gå ind og vælge, og det synes jeg, du skal gøre. Altså, når først du har valgt en for den her måned, så behøver du måske ikke lige at gå ind og gøre det hver måned, vel? Men at det sådan er lidt tidsvarende. Eller hvis det er en, den kan godt være et halvt år gammel, hvis den er super god. Men der vil jeg så foreslå, at det er en video, der har med dig at gøre. Jeg ved ikke lige, hvad der skete her. Undskyld. Sådan. Men så går vi så tilbage til starttiden. Så der kan du gå ind heroppe og vælge den til. Det vil være det vil jeg synes, der var sådan er lidt relevant. Så scroller vi længere ned, og så kommer vi ned til opslag igen. Så er der lidt om, der har du lidt om migræne, hvor du skriver lidt om hvad du laver, men der er lidt... Der er en af jer, der har en lyd, der tikker op. Kan I ikke være sød enten og slå de der fra? Jeg ved ikke, om det er min egen. Lige, excuse me. Jeg tror, det er her. Ja, det er undskyld. Det er jo relevant i forhold til det, du laver. Og så er der noget feedback. Du har en feedback fra Gitte. Det er super godt. Det er også brugbart. Så er der lidt om bæredygtig, lidt der med medicin, og der har du rigtig mange kommentarer på også. Det, har du lavet et call to action her? Har du spurgt om noget? Du har i hvert fald givet noget god viden, der... Selina requested control to decline. I'm sorry. Og det kan de åbenbart godt lide, at du giver dem god råd her. Og så er der lidt om mad. Så er der lidt om noget, du har været et eller andet sted hen. Også du mixer det rigtig godt op med det, gode råd og hvad du laver i din privat. Og der er lidt der. Der er lidt, hvor du deler noget. Det er et link. Super godt. Noget, der er relevant, og der er et link mere her. Ja. Det var... Røg du af, Gitte? Ja, nu er jeg på igen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg røg af. Okay, det må du meget undskylde. Nej, det gør ikke noget. Der stod, der slet ikke havde internet på min computer, så jeg tror faktisk, det var derfor. Ja. Okay. Nå, men jeg har lige været... Jeg ved ikke, hvor længe du var væk. Nej, jeg har lige været væk et par minutter. Ja. Siden du snakkede om det der med, at jeg skulle lægge jeg skulle sortere i video. Og det er så, nu har jeg så kigget på nogle af dine opslag. Du skifter lidt rundt mellem lidt privat og lidt med, du linker op til nogle sjove ting, du render og laver og noget. Du fortæller lidt om dig selv, og det kan jeg godt, altså nogle af de ting, du laver. Jeg synes, der mangler lidt... Der mangler faktisk lidt business i det her. Faktisk lidt mere om du er spændende faktisk at følge, men der mangler lidt om, hvad laver du? Mm. Ja. Du må godt, så må du godt en gang imellem switch up. Du kunne godt lave nogle promo-versioner, hvor du går til bid og fortæller et eller andet med, hvordan du hjælper. Tag en enkelt ting, hvordan du kan hjælpe. Og så mangler der, altså jeg synes helt klart live. Ja. Så jeg er mod til at bruge det her live. Det er også fint med videoer, men der sker altså lidt mere liv i det her live. Og den bærer længere ud. Det er også den sidste uge, har der faktisk været mere privat, end der plejer at være. Det kan jeg jo sagtens sige, men det har der faktisk. Fordi jeg har været til koncerter og sådan nogle ting. Men det gør ikke noget. Det gør ikke noget, fordi der er super meget variation, og man må godt få meget omkring, hvad du render og laver. Det du kunne gøre, det var, at et af de spørgsmål, du kan have, det er, hvordan kan du flette de ting ind, som der sker for dig i din hverdag, i forhold til det,
som du hjælper med, det som du beskæftiger dig med. Ja. Hvor du siger, altså den der med koncerten, du har været afsted med din datter, det er fint, at du slår den op, men efterfølgende kunne du godt have taget og ligesom draget den, altså hvad kunne du så, hvad har du fået ud af at være til koncerter, hvad kan dine kunder, altså dine fans, hvad kan de, hvordan kan du flette dem ind i dine hverdagsting? Ja, fordi det der opslag med min datter og koncerten, der skrev jeg jo faktisk at migræne der endte med at blive en god dag. Ja, og der mangler så i slutningen, kan du slutte af med noget call to action, eller sige, har I, altså spørge enten om de har oplevet noget tilsvarende, eller hvad gør I for at forvente tingene? Ja, jeg tror, jeg skrev, hvis de havde oplevet noget lignende, så må de meget gerne dele. Ja. Men jeg har ikke sådan skrevet sådan noget med, hvad jeg kan hjælpe med, og hvad jeg laver, fordi på et tidspunkt, så skrev jeg stort set i alle mine PS, at jeg kan hjælpe dem, og de kan kontakte mig, og sådan noget, og så synes jeg, det blev lidt for meget. Ja, og så det skal også føles rart. Derfor så hvis du piller det ud, og så siger, men du kan godt lave call to action i forhold til, at de skal kommentere, eller gå ud og gøre et eller andet, eller skrive op til min freebie, eller vil I have læst et kapitel af min bog. Jeg har lige lavet et, der er lidt i rå, vil I høre 5 minutter af det, og det handler om et eller andet. Hvor de så får du feedback, og så kan du sige, jamen okay, så hopper jeg på onsdag klokken 4 og læser det der, ikke? Jo, og så har det med bogen, det har vi delt ind i gruppen, men det kan jeg også godt dele på min egen side selvfølgelig. Ja. Fordi vi har en gruppe også, jeg har en gruppe sammen med Louise jo. Ja, og det kan du kan godt blande ting sammen. Også, du må godt skrive, hvis du har en gruppe, så er det sådan lidt overraskende, du faktisk ikke har delt det, jeg har ikke set. Den kommer der, lige hvor du er nu. Men så der er vi tilbage til den 13. maj. Ja. Der har vi i dag. Ja, den 21. Ikke? Ja. Ja, men det er okay. Det er også, altså du er god til at lave, du laver rigtig mange opslag, så vi kigget på et tidspunkt med den fordeling med opslagene. Ja. At vi kiggede på, hvad var det, jeg sagde? Hvor mange promo der skulle være, ikke? Ja, hvis du laver en promo, altså, og det er mere for fordelingen. Nogen siger, at den skal ligge, nogen siger 15%, og nogen siger 10, og nogen siger 15, og nogen siger 20%. Jeg tror bare, at du skal i hvert fald ikke gå op på mere end 20% promo. Nej, på et tidspunkt har jeg delt hver 5. opslag har været det, men jeg har gjort det lidt på en anden måde, fordi jeg selv blev irriteret, hvis jeg er inde på sider, hvor folk hele tiden skriver, nu har jeg det her tilbud, og gør dit og gør dat. Ja. Og så har jeg skrevet det tit i det der PS, hvis jeg har skrevet noget om kost for eksempel. Ja. At vil du finde ud af, om du får migræne af noget, du spiser eller drikker, så kan jeg hjælpe dig på den og den måde. Har jeg så skrevet i PS, og i øjeblikket kører jeg tilbud, sådan noget der, ikke? Okay. Så har jeg gjort det inde i selve opslagene, nogle af de der madbilleder blandt andet, ikke? Ja. Fordi jeg synes selv, det kan blive for meget sådan, kom og køb-agtigt. Ja, men også et forslag er måske, at du måske skal gå ind og nærstudere og kigge lidt, om der er andre måder, du kan sælge på, altså andre vinkler, at du ligesom kan få blandet det, altså flettet det sammen af et tilbud, ikke? Hvor du tager noget frem. Altså jeg har også skrevet det på nogle af de der testimonials. Jeg har delt et af Rikke her, der hedder Rikke, her den anden dag, og der skrev jeg det også, at jeg også ville kunne hjælpe, og skrevet sådan konkret, hun er gået fra at have 12-15 anfald til at have 8 om måneden i stedet for. Hvis du scroller lidt op. Ja, du behøver ikke kigge på det nu, men det gjorde jeg i den ene, så jeg har gjort det tit i de der testimonials. Ja, okay. Og jeg ved ikke, hvor meget, altså, du bruger meget online. Laver du... Ja, jeg arbejder kun online, faktisk. Ja. Bruger du noget tilbud, hvor du tilbyder dem noget? Prøv at scrolle lidt ned. Altså, lige nu har jeg sådan ligget arbejdet også ved siden af og sådan noget, ikke? Ja. Nej, hvis du går lidt op igen. Det billede der med sådan nogle stjerner her. Det billede der. Ja. Der har jeg skrevet noget med en kunde, jeg har haft, og et citat fra hende, og så har jeg skrevet, at hvordan. Ja. Jeg har skrevet det mere sådan lidt mere sådan. Jeg har ikke skrevet der med tilbuddet, fordi jeg tænker, at det står også op på coverbilledet. Det kan også blive sådan lidt for, at jeg står og vifter med et flag, ikke? Jeg har faktisk fået kunden på det der tilbud nu. Ja. Og nogle gange så behøver man ikke engang at nævne tilbud. Man kan bare sige, man kan bare gøre opmærksom på, at man er der, og man har den her service.
og på onsdag kan du ringe uforpligtet mellem klokken et eller andet. Det kan også opfordre folk til at tage kontakt. Ja, for det har faktisk været noget, jeg har brugt her på det sidste. Hvis folk, der er flere, der har kontaktet mig, hvor de sådan har været lidt i tvivl, fordi min målgruppe, de er ret skeptiske. Altså, jeg har selv migræne, og jeg ved, at jeg har prøvet 10 millioner ting. Ja. Og lagt så mange penge på det, og det er jo ikke alting, der virker, vel? Nej. Så man bliver ret skeptisk. Og så har der været nogen, der har været sådan lidt, men jeg ved ikke rigtigt, hvorfor skulle du kunne hjælpe mig, når andre ikke har kunne hjælpe mig, og sådan noget der. Og så har jeg sagt, at jeg vil gerne tilbyde en gratis forsamtale på telefon. 20 minutter. Og det er der faktisk en, der tog imod, og så var der en anden, der skrev, det har jeg ikke brug for, jeg vil gerne bare i gang. Ja. Så tænker jeg, at de har stadig sådan fået et tilbud. Det viser, at jeg rækker en hånd ud, men at jeg giver det hele væk, ikke? Ja. Ja, fordi så har du også, altså så der er mulighed for at få lidt mere, men der er du også, der kan du vælge at have noget mere, altså hvor du siger, jamen her, hvor du smider et opslag op, og så siger, jamen jeg har åben et eller andet inden for, du bruger jo Zoom, så du kan jo i princippet åbne op og sige, jamen der har du, der kan de hoppe på og lige få en samtale. Ja, det er faktisk en god idé. Ligesom Helle, hun gør med sin markedsførings... Ja. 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 Ja, lige var væk. Det er mine nummer. Undskyld. Ja. Så, undskyld. Ja. Så det er det. Og jeg har ikke nogen freebie, det er en helt anden ting. Nej. Det har jeg diskuteret med mig selv det sidste halve år, hvad det skulle være. Og så er alt gået op i bog og arbejde og sådan noget. Ja. Så, men jeg har en idé til en freebie nu. Fordi en, der hedder Christina, hun har interviewet mig om stress og migræne, og jeg tænkte, jeg måske kunne bruge den som den video som en freebie, men jeg skal lige høre med hende, om det er okay og sådan noget. Ja. Ja, det kan du i hvert fald overveje, at det er måske en af det. Og freebie kan jo også være, som du siger, hvis du laver gratis sessioner. Ja. At de skriver sig op, og så får de en gratis session. Men det, som vi sådan nævnte om, at du mixer lidt mere omkring nogle af de ting, du gør og hjælper med ind i og så quotes, tænker jeg. Jeg er sådan overrasket over, at du ikke har flere citater med. Undskyld. Ja, det er jeg selv blevet lidt træt af. Ja, okay. Jeg plejer at have det hver fredag, og det der faktisk det der med Rikkes feedback, det er faktisk et quote fra i fredags. Okay. Men det er egentlig så en testimonial her. Ja. Men mange gange har det også bare været sådan noget, hvem glæder sig til weekenden, og så en eller anden sjov panda eller sådan noget, ikke? Ja. Altså, okay. Eller et eller andet citat, der har med noget at gøre. Jeg har kørt sådan nogle sangtitler, som relateret til migræne. Ja. Sådan nogle billeder, jeg selv har lavet, hvor jeg har skrevet forskellige, Highway to Hell og sådan noget. Og jeg synes alligevel, der er lidt humor i det, selvom det er ikke sjovt at ligge og have migræne, men alle, der har migræne, de ved, hvor irriterende det kan være, og hvordan man kan ligge og tænke, nej, ikke igen. Ja. Okay. Men hop på live også, brug lav noget, altså hvis ikke du er klar til at lave noget fast og regelmæssigt, noget der kører sådan, så hop på, når du kan, men at finde en eller anden god vinkel, der er mange vinkler, altså det kan være lige fra, at du deler 2-3 tips til, hvordan du tager, og så tager nogle forskellige situationer, der går hånd med for eksempel, du kan tage udgangspunkt i de problemstillinger, du allerede har løst for folk, fordi der ligger jo, jeg ved ikke hvordan du tager dine samtaler, men der er jo sikkert mange ting, mange forskellige vinkler på det, ikke? Jo. Ja. Altså det her opslag med Rikke, der er jeg også i gang med at lave 3 nyhedsbreve, hvor jeg skriver de 3 små skridt, hun så har foretaget. Ja. Og vil lave dem som blogindlæg også, så det bliver mere konkret med, hvad har hun rent faktisk gjort, for det har jeg bare skrevet, hun har ændret på nogle små ting i sine rutiner. Ja. Det vil sige, at når du siger, hvis du laver e-mail, så kan du lave blogindlæg, og så kan du kan faktisk tage den plan, vi kiggede på sidste uge. Ja. Og så kan du faktisk tage den ud i bidstørrelser og servere den. Ja. Og du kan vælge at sige, at det kan være et opslag, ligesom du har lavet her med et billede. Det kan også være, at du hopper på live og tager den ene del live. Fortæller om det. Mm. Så. For hvis du prøver at gå lidt ned, jeg ved godt, vi snart skal videre, prøv lige at gå et opslag ned. Det her, ikke også? Ja, der er mange. Magnesium og B2. Ja. Der har jeg fået så meget respons på det, fordi at... Jamen, det kan jeg godt se, for det sagde jeg også, at det kan de godt lide, at du har kommet med noget, og det, man skal jo tage det, som man kan se virker,
Altså, det overraskede mig det her, fordi jeg troede, at det var sådan en helt banal ting, at alle med migraine ved, at man skal tage magnesium, eller at det er en rigtig god mulighed for at ryge. Nej. Og så tænker jeg bare bagefter, hvor dum er jeg, fordi de ved jo ikke alt det, jeg ved. Altså, stå mig ret, ikke fordi jeg er sådan en bedrevidende Carl Ejner, men altså, jeg ved jo en hel masse. Så det kom sådan helt bag på mig, at det kom så langt ud. Altså, jeg kan se, når jeg går ind på min Facebook-side, at det kommer ud til 1300-1400 mennesker, ikke? Ja, og det er jo så, det kan du så spørge dig selv, fordi du har 365 likes. Ja. Det fortæller jo lidt om, hvor hvis du laver gode opslag, så kommer det også ud til mange flere, ikke? Jo. Ja. Plus at Per Brændgaard, det var så ham, jeg oprindeligt skulle arbejde for som sundhedscoach, hvor jeg så endte med at starte ud selv. Og han har så ikke skrevet, hvor meget man skulle tage, og det har jeg sådan kritiseret, plus jeg har skrevet, at jeg har skrevet til ham, han skal tilføje det i sit blogindlæg, der har jeg også gjort. Men altså, så det, jeg tror også, folk de sådan, synes måske, okay, hun er måske lidt smart og lidt fræk, men det har i hvert fald givet en masse respons. Ja. Yes. Det er godt. Ja, men, det var rigtig gode ting. Jeg vidste, du ville sige det med live, for det har jeg også gået og tænkt længe selv. Men du har også selv nævnt, at du vidste godt, at det er måske det næste skridt i forhold til det. Jeg er sådan mere følt, at jeg skulle planlægge det og have et eller andet, jeg kunne snakke om lidt mere, men det behøver jo ikke at være timevis, vel? Jeg har ikke problemer med at snakke, når først jeg går i gang. Altså. Så det er jo mere med at have et eller andet og parat. Så vil jeg så sige, der er jo forskel på, når du går på din side, og når du går på inde i grupper. Ja. Fordi en inde i kommer længere ud på siden, ikke? Jo, men inde i grupper er det meget mere, der kan, altså, jeg synes jo, hvis jeg kigger på mig selv nu her, jeg japper jo afsted, der jeg fortæller, og det skal man passe på med på sin side. Der skal man prøve at sige, selvom du har 10 ting, du godt vil have, de skal tage sig til, så skal du korte af, og så skal du sige, giv dem 3, og så hellere give dem det over, så lave 3 live, eller 3 forskellige opslag, med, hvor du tager de 3, 6 og 9, ikke? Jo, og så de ikke føler, og så de ikke bare får det hele, og så tænker de, nå fint, så er jeg færdig, så behøver jeg ikke komme her igen. Jo, men det kan også være overvældende at sidde og høre. Det er nemmere, hvis du siger, at her, når du skriver teksten, når du går live, at nu får du, jeg gennemgår, hvordan man slipper af med sådan og sådan, eller man mindsker ved, når man har det her på det der tidspunkt af året, så kan man gøre de her, der er 10 ting, man kan gøre, og jeg tager lige 3 af dem i dag. Ja. Og det vil sige, at folk ved så, at der er mange flere, du har mange flere, men at i dag får vi de 3 af dem. Ja. Det gør også nemmere for dig at holde styr på, at du siger, du starter op med at præsentere dig selv og fortælle lidt om, hvad det er og sådan noget, og så tager og fortæller de 3 ting, der er, og så takker af og slutter af. Ja, så kan man også sige, at næste gang jeg går live, så fortæller jeg om det og det. Ja. Eller næste onsdag, eller et eller andet. Gør det mere konkret, ikke? Ja, altså så har det jo også det, man kalder accountability. Fordi når du siger, at du hopper på igen, så er du jo nødt til at gøre det. Ja, det er det. Ja. Og så hvis jeg lægger med migraine, så kan jeg godt aflyse. Men ja. Ja. Yes. Det er godt. Jamen, tusind tak. Så hopper vi videre til de andre på listen, og det er Rakel, vi tager fat i. Er I med alle sammen? Ja, jeg har i hvert fald. Okay. Super. Så kan jeg se, at der var en, der hopper en mere på. Ja. Det er Malene. Hej Malene. Så duf. Så hopper vi lige over, og så i... Hvor gør jeg det hen? Jeg hopper her. Sådan. Så skal vi lige se, om vi kan finde Rakel hernede. Skal jeg ikke bare søge på hende? Om jeg kan finde den. Swing. Og har jeg ikke skrevet opslaget hendes navn her. Yes. Så finder jeg Rakel, og der er hun. Og hun har lidt af sin dejlige ø med. Nej. Klikker vi på hende. Så kan vi se Rakel, hun skriver hernede, at hun arbejder her. Så den klikker vi på. Som I kan se, at der er mange, man kan have mange links liggende hernede af. Og det gør ikke noget, at det er, hvis ikke det er relevant mere. For eksempel så vil jeg synes, at den her, jeg vil måske skrive det her, men jeg vil ikke lægge det her link ind. Fordi der er ikke noget på linket.
folk kan godt finde på at trykke på det, så bliver de sådan halvirriteret over det. Men i første omgang, så er der den her amazingfreedom.dk, og der hopper vi så ind, og så ser vi, at Rakel, hun har været flink og sætte sig selv allerøverst i coverbilledet. Det er super godt. Især fordi, at hun ikke har profilbillede. Og det hedder, jeg siger det, uanset om du har business eller ej, eller privatperson, så er det heroppe, det er et profilbillede. Du har så valgt at gå ud fra, at det er logoet. Har jeg ret? Ja. Jeg er bare så dårlig til at sige. Jeg vil foreslå, at du bytter dit smukke ansigt ud med det her, og så sætter dig herover på den her. Ja. Fordi at de steder, hvor du har mulighed som business, altså Facebook business, har mulighed for at kommentere, så er det meget mere, fordi jeg går ud fra, at du er enkeltmandsfirma, eller med, ja. Så er det rare, at du får et ansigt på, end det er at få et logo. Ja, det forstår jeg nu. Ja. Og det er, jeg går ud fra, at når man har med dig og dit firma at gøre, så har man også meget med dig at gøre. Ja. Og jeg går ud fra, at du behandler af en eller anden art. Ja, det er rigtigt. Yes. Så, og man bliver jo ikke behandlet af det her logo. Det er jo bare et logo. Det er jo men det er dig. Så det vil jeg foreslå, at du faktisk, det er et super godt billede, du har her i øvrigt. Okay. Og så vil jeg sige en ting, du kunne i princippet godt have, du kunne godt vælge bare stadigvæk at beholde det her coverbillede, og så have et profilbillede heroppe også. Ja. Men jeg vil sige, at det måske vil være fint, og at du fik dit coverbillede, eller ja, profilbillede herover, ikke? Mm. Og så eventuelt, hvis du synes, der skulle være noget med logoet, så kunne du lave et billede herover med et logo. Ja. Hvis ikke du allerede ved det, så kan du gå ind og bruge det der online software Canva. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til det, og den der kan fritlægge billeder også, det glæder jeg mig rigtig meget til. Ja, altså jeg lavede på et tidspunkt sidste år, lavede jeg faktisk et webinar, hvor jeg gennemgik de ting, som jeg bruger på Canva, og det kan jo simpelthen så meget, så jeg elsker det program. Altså det er super godt at bruge. Jamen, jeg elsker sådan noget teknik. Ja. Men lige der under logoet, der har jeg jo ikke skrevet noget, ligesom den forrige havde, om hvad det handler om. Synes du, jeg skal gøre det? Altså, det synes jeg synes, du skal... Nu vil jeg klikker lige på dit coverbillede først, fordi så kan vi så godt tage den her. Der har du så ikke skrevet noget. Nej. Og det har du mulighed for at gå ind, hvis du går ind og gør det samme, når du er inde på din egen side. Den har jeg jo ikke mulighed for at redigere i her nu, ikke? Der kan du gå ind og så skrive lidt, der kan du starte op med, hvis ikke du har et eller andet godt tilbud med det samme, eller et eller andet, du gerne vil have, at de skal melde sig ind til et eller andet arrangement, du har, eller et eller andet kørende. Hvis nu vi siger, at du her om 14 dage, så har du et foredrag kørende, så vil det være oplagt, at du skifter det her coverbillede ud til noget, der går i hånd med det her, den her workshop, eller det her foredrag. Mm-hmm. Og så du skriver noget herover, sådan så de kan finde ud af detaljerne, altså hvor kan vi melde os til, og hvad skal der til? Kan vi bare møde op? Koster det noget? Er der et link til et eller andet sted, eller er der et sted, en måde, jeg kan kontakte dig på? Super godt. Ja. Nå, men det er derfor, der hele tiden bliver fortalt, når man opdaterer sit coverbillede. Ja, og når du skifter dit coverbillede, så er der faktisk, jeg tror faktisk, alle dem, der har været inde, har noget med din side, de får faktisk også noget opdatering i forbindelse med det. Og så sker der også det, at når der er nogle andre, der kigger på det, så ser deres venner også din side. Jamen, det lyder virkelig dejligt. Og den kan du også, når du går ind på den her om, den er jo så også oplagt, at du går ind og skriver lidt. Du har skrevet lidt her, der kan du godt skrive noget mere. Og jeg skal jo være, altså, nu sidder jeg og faktisk er sådan lidt dobbeltmoralsk. Jeg er lidt ligesom nogle skolelærer, de har et erhverv, de er rigtig gode til, men nogle gange så gør de ikke selv det. Nå, ja. Så jeg har faktisk heller ikke min ordentligt udfyldt. Jeg havde på et tidspunkt skrevet du skal ikke pakke det ind, du skal bare køre. Ja. Så udfyld det. Yes.
jo mere, jo bedre. Og ikke, hvis du skriver noget, så husk også, hvis I skal heller ikke være for meget. Fordi det skal være noget, der skal kunne spises her nu. Det, der er vigtigst for dem at vide, jamen hvad er det, kan du tage mig fra A til B? Det er sådan set det, jeg vil vide. Jeg vil vide, at når jeg har de her problemer, eller de her udfordringer, eller det her, jeg er her, og jeg vil gerne over til her, så er det det, du skal fortælle i din tekst. Yes. Super. Så går vi tilbage, og nu siger du selv, du har lige oprettet den her, så, og ikke gjort så meget ved den, så... Nej, jeg har ikke lige oprettet den. Den er ældgammel. Jeg har aldrig vidst, hvad jeg skulle gøre med den. Okay, men ikke desto mindre, så har du været hurtig, og du er længere end så mange andre her, fordi du har fyldt noget ind i tjenesterne her. Det synes jeg er super godt, for det fortæller lidt om, at du er en forretning. Og det er også derfor, jeg siger, det her med coverbilledet og profilbilledet, det skal du bytte om på, fordi hvis ikke du gør det, så mister du nogen, fordi så virker det meget business. Og det fungerer ikke på Facebook på samme måde, så skal du virkelig være stor forretning. Men når du er enkeltmandsfirma, så er det vigtigt, at man får dig med som person, og det bliver personligt og rart og behageligt. Selvom du så propper dine tjenester op og fortæller lidt om, hvad du har noget powerdialog, og du har noget tankefældsterapi og metasundhed. Jeg går ud, hedsanalyse. Du skal lige bytte om på DSS. Og det ser jeg med alle mine stavefejl og volapyk. Det er okay. Men det er der rigtig mange, der faktisk ikke har benyttet sig af, for du har mulighed for at proppe tjenester og noget, der hedder service på. Og det, der sker, når jeg trykker på den her, det er, at den popper op, og så har du lagt noget tekst ind her. Og så kan jeg have mulighed for at trykke videre over på din hjemmeside her, ikke? Ja. Men det fortæller lidt om, så kan jeg ret hurtigt finde ud af, hvad for nogle ting du har her og tilbyder. Det er super godt. Fordi hvis vi har en business, så skal vi i bund og grund, vi er nødt til på et tidspunkt at give de her tilbud og fortælle, hvad er det, jeg hjælper med, og hvad er det, der sker i min forretning. Så har du billeder, og det er fint. Så har du noget med videoer. Der er sådan lidt, måske TFT noget for dig. Det kan jeg godt lide, at du faktisk har sat den tekst, fordi at det er jo et spørgsmål, så kan man godt være lidt nysgerrig, fordi jeg ved for eksempel ikke, hvad TFT er. Og så tænker jeg, det kan godt lokke mig til at skyde på den her, og tænker, den vil jeg lige se, hvad det er. Det er bare fordi Tine, hun... Ja. Tine, hun har holdt den her challenge her, og så har hun så i fredag, så holdt hun faktisk 5 live. Malene? Og så... Hallo? Jeg kan høre det dig, Malene. Jeg går lige ind, det der irriterende. Så holder jeg en lille webinar på søndag. Så jeg skulle lige følge med. Sådan. Hende gider vi ikke høre på. Hun sidder og snakker med sin mand. Nå, okay. Det I kan gøre her, en lille detalje, det er inde i videoer. Når du går ind og har lavet dine videoer, enten hvis du har lagt din video op, eller hvis du har lavet live, den ligger også under videoer, så kan man lave det der, hvad hedder det på dansk? Thumbnail, altså billedet, der ligger først for. Det vil sige, at du kan skifte det her billede ud, så der kommer et mere lækkert billede på, fordi det er ikke så lækkert det her med tekst. Nej, det er rigtigt. Ja. Okay. Men det kan man gøre efterfølgende, og der går du ind, og hvis du ikke har et billede lige sådan, fordi du har mulighed for at vælge et af billederne, der er på den video, du har liggende. Ja. Hvis der ikke er et af billederne, du synes, der ser rigtig godt ud, fordi jeg havde for eksempel engang en video, hvor jeg havde faktisk lavet en livestream, men så alle de billeder, den havde valgt, der sad jeg og lignede en, der havde, altså at mine øjne, de rullede op i nakken, det er fordi den åbenbart det ser måske ikke så godt, men der gik jeg så ind i Canva og lavede et lille thumbnail, altså et lille billede med noget tekst på. Undskyld. Men hvad for et program er det, man kan putte den thumbnail på? Jamen så går du ind altså går ind og laver Canva, så laver du billedet, og så downloader du det på din computer. Så går du ind i, hvis nu jeg går ind og kigger her og viser på min... Hvad er det, iMovie eller sådan noget?
Så går du ind her på din Facebook-side, og så går du ind i videoer. Okay. Så går du ind, og så siger du, lad os nu se, hvis jeg tager den her video op. Nej, ved du hvad, jeg tager den lige på den her. Det er nok lidt nemmere. Nej, det var ikke den. Jo, nu skal vi lige se, om den kommer op. Jo, det var den. Så laver jeg redigere på den her video. Det var den fra i fredags af. Der har den jo så valgt, at det her, det er startbilledet. Hvis jeg klikker på den her, der er 10, den vælger 10 billeder ud for den live video, jeg har vist. Okay. Du kan se, der er lidt forskelligt. Det er ikke alle sammen, der er særlig gode. Sådan er det nogle gange. Og hvis nu der ikke er nogen af dem, jeg synes, jeg kan bruge, så har jeg mulighed herovre, der står brugerdefineret. Yes. Og der kan jeg, hvis jeg nu trykker på den her, så kan I kigge med. Så popper den her op, så har jeg mulighed for at tage, der kan I se, der er et billede, jeg har lavet der, hvor jeg har skrevet ind i gruppen, jeg har kvejet mig. Der kan du så bare trykke på det billede, der passer, du lige har downloadet på din computer. Så kører du ind her og vælger det. Det er da fantastisk. Ja. Og det vil sige, så kan du faktisk brande din side, eller alle dine videoer til, hvis der er noget, der går i tema. For eksempel, du har en måned, hvor du tager et eller andet bestemt tema op, så kan du faktisk lade dem være, forside, eller det der billede være lidt det samme, sådan så man kan se, når det er billede, eller det er video 1, og det er 2, og det er 3, og det er 4, og det er 5, ikke? Det giver også... og det hører sammen. Det lyder rigtig smart. Ja. Men nu kommer vi så til selve opslagene, og der har du her har du lavet en note her? Ja. Note, ja. Og dem er der ikke så mange, der laver. Og jeg har faktisk, jeg er svarskyldig, jeg ved faktisk ikke, hvor effektiv den er i forhold til den her med, hvis jeg nu klikker på den her, ikke? I forhold til det her med, at der er live video, foto, links og tekst, så ved jeg faktisk ikke, hvor den note den ligger i forhold til det her. Hvor Facebook de prioriterer live og videoer og foto og links og tekst. Så der ved jeg faktisk ikke, hvorhen den ligger. Om den ligger hernede ved, om den ligger ved foto eller links, eller den er helt nede ved tekst. Jeg går ud fra, at den ikke engang er, jeg tror faktisk, den er mere end tekst. Ja, det tænker jeg også nu. Og jeg tror ikke, at den er links, fordi den link, de fleste link peger jo væk fra Facebook, og det vil Facebook faktisk ikke have. Men Facebook har det også sådan, grunden til, at der er forskel på tekst og links, at links faktisk har højere prioritet i Facebook, det er, fordi Facebook også ind og ser på, hvad kan vi som brugere godt lide. Og vi kan jo godt lide links. Vi kan faktisk godt lide at se nogle gode artikler fra nogle andre. Vi er ikke så meget til kun tekst. Nej. Så jeg tror, når du har lavet den her note, som faktisk er en artikel i, det er faktisk et blogindlæg inde i Facebook, så tror jeg faktisk, jeg vil våge påstå, at den ligger nok heroppe, fordi der også er billede, man har mulighed for at lægge billede ind i det. Jeg tror faktisk, at den godt kan ligge lige efter video her. Nå. Det er jo ikke en dårlig ting, hvis man er færdig til det her med at skrive. Men til gengæld så har den der ikke fået nogen likes eller noget som helst. Nej, og det kan så være, at det er fordi, at folk ikke rigtig ved, hvad det er. Prøv lige at se nedenunder. Hvad står der nedenunder? Nej, der er ikke noget. Nej, men der er en, der har delt den. Ikke? Så spørgsmålet er, at næste gang vil jeg i hvert fald, hvis du skulle lave et note, så vil jeg, du kan også afprøve den en gang, og gå ind og så ændre i den note, du har lavet, og så skifte billedet ud. For vi er visuelle mennesker, og Facebook er super visuelt. Måske ikke lige så meget som Instagram, men visuelt, det er det. Vi ser billeder, vi bruger jo vores øjne til det. Ja, man skal nok placere en hundevalg i stedet for. Så ja, det kan godt være. Men noget med noget farver, altså noget meget, ikke for mange farver, men alligevel noget, der sådan der går, ja. Og så kan du godt ligge nede i artiklen længere nede. Du har mulighed for i artiklen at bygge den op med noget, hvis den er god, og den er relevant i forhold til din historie. Så det er en god idé, at du bygger den her op sammen med de andre typer af opslag. Så har du... Det
det her, det var min første måde at koble min privatside sammen med business-siden, og det gik ikke særlig godt. Nej. Men nu har jeg jo gjort det rigtigt åbenbart ved at krydse et eller andet felt mere af, og så gik det jo meget godt. Og det skal siges, du kan gå op heroppe i det her hjørne, det kan jeg så ikke, vel? Det var da irriterende, han blev ved med at poppe op om der. Du kan gå op i det her hjørne. Og slette den. Så kan du gå op og slette den. Yes. Og det er det samme med, når vi snakker om alle de her live-videoer og sådan noget, folk de siger, så gik det helt af hækkenfedt til, og det var sådan helt, og jeg havde det var bare så dårligt, og jeg hoppede af og sådan noget. Så kan man gå ind og slette det, men jeg er altså ikke fortaler for, at I sletter jeres videoer, fordi I kan godt hoppe på og have brugt 5 minutter og har faktisk sagt noget, og der ikke er nogen, der har set det. Men det er ikke helt betydende med, at den video ikke kan gøre noget for dig og din side. Fordi at Facebook går faktisk ud og viser den til folk, så kan det godt være, at folk ikke har set den. Men det kan godt være, at de har set din... Fordi når du kigger på opslagene, så sidder der jo altid dit profilbillede heroppe. Mit logo! Ja, i dit tilfælde, så er det jo så dit logo, ikke? Så du vil altid på en eller anden måde have spredt noget, og så er det også, jeg har lært selv, fordi jeg har brugt rigtig mange år på det, og jeg har tegnet og gjort ved, og når tingene ikke blev lige ordentligt, så krøllede jeg papiret væk og smed det ud. Og så fik jeg engang at vide, at om jeg var blevet bedre til at tegne, og blev bedre til at male, så siger jeg, det synes jeg jo selv. Nå, men kan du så bevise, at du er blevet bedre? Og det kan jeg faktisk ikke, fordi mange af dem jeg startede på, det var sådan, så fik jeg at vide, at nu skulle jeg en måned tegne og male hver dag. Og det som jeg startede med, jeg måtte ikke smide noget som helst af. Hvis jeg startede en tegning og havde lavet en streg, og det var forkert, så skulle jeg gemme papiret. Og når jeg så kiggede tilbage på den måned, og det samme gælder for jer, det er måske ikke en måned, så er det måske et halvt år eller 2 måneder, alt efter hvor mange, men I kigger tilbage, at I faktisk godt kan se, at der er fremskridt. Og det er super boostende for dig selv. Jeg kan se det på mine videoer, at der sker noget. Også måden, jeg snakker til folk. Jeg er introvert, og alligevel så sidder jeg her og blar for løs til jer, ikke? Altså, det er rart, og det skal man holde fast i. Og du skal tænke på, at dem, der sidder på den anden side, de ved jo ikke de ting, du ved. De ved heller ikke, hvis du siger noget. De ved heller ikke, hvad du har planlagt, du vil sige. Nej. Så ved ikke, de går glip af noget. Nå, så er der den her, du har været, det er rigtig super godt, du har lavet sådan noget her. Nu kan jeg se, at det er en, du har delt. Så noget kan du også selv gå ind og lave. Yes. Inde i Canva er der nu mulighed for, at man faktisk kan lege lidt med teksten og lave noget, det, der hedder GIF. Der er også en masse apps, man kan bruge, hvis man har nu siger jeg iPhone. Jeg har iPhone, og der er nogle apps, og jeg tror også, at mange af de her apps, hvor man kan lege med billeder og tekst og sådan noget, dem kan man faktisk også få til Android. Og det er så vigtigt, at du får lavet nogle forskellige opslag. Her, der er også et link ud. Og her, der har du opdateret dit side. Du kan, hvis du behøver jo ikke at have den her side her, at du har opdateret den. Hvis du gerne vil være fri for, at den laver opslaget på din side, så kan du også gå ind og fjerne det. Fordi det kan man jo se øverst, den er der. Men det er for meget larm. Ja, det gør ikke noget. Altså, men jeg tænker på, når du først er kommet i gang, og har mange opslag, så er der ikke nogen grund til at have et opslag, hvor den fortæller, at du har skiftet. Nej, det kan jeg godt se. Ja. Det, der bekymrer mig lidt, det er, at den film, som jeg optog og lagde ud på Facebook, den ligger jo slet ikke inde på min business-side. Den ligger ude i min privat. Ja. Og hvis det så det kan du ikke se, jeg har lavet ved at kigge herinde. Nej, og det vil sige, at hvis det er en livestream, du har lavet, så har du været inde og livestream for din private side. Ja. Og det har jeg ikke. Nej, jeg har uploadet det fra min telefon til Facebook. Ja, og der har du så mulighed for, at hvad for en type telefon har du? Jeg har en iPhone. Okay. Du skal sørge for at have de rigtige apps til din iPhone. Og du skal have den, der hedder hvad hedder den på dansk?
Det er lige meget. Og der er en, der hedder Sider. Altså jeg går ud fra, at den hedder Sider på dansk. Den hedder Pages. En app, som er decideret beregnet til din business-side. Som hedder Pages? Ja, det hedder det på engelsk, Pages. På dansk, men det er fordi Pages det er et program til at lave dokumenter i. Okay. Hedder det ikke det? Nu skal jeg lige, jo det gør det. Nu viser jeg dig bare, hvordan den ser ud på min, men det kan også være bare fordi jeg er så... Hvor er den henne? Der. Den der med flade. Kan du se den? Okay, ja, det kan jeg godt. Den, hvis jeg trykker på den, det gør jeg her, ikke? Ja. Nu skal jeg lige se her. Så kommer alle de sider op, jeg har, altså business-sider, der kan man jo, du kan have flere. Hvis du kigger, kan du se, det er min side? Ja, det kan jeg godt se. Så hvis jeg har lavet en video, som jeg har optaget på min telefon, som jeg vil uploade på min Facebook-side, så skal du bruge den app. Så skal du gå ind i den app og trykke billeder eller video, og så kan du uploade fra din telefon billeder og video. Super. Jeg troede, jeg skulle til at bruge Facebooks egen, den der, hvor man bare klikker, og så laver en film. Men prøv her, den her app her, det er også en fra, den kommer fra Facebook af. Nå. Og den anden, der hedder Facebook, den anden den blå med F'et, det er til din privatprofil. Nå, okay, og her kan jeg uploade til min side. Yes. Nej, super. Den kan op til din privatside. Nå, men hvordan får jeg så lagt en livestream i min side, på min side? Det gør du så også, hvis du skal lave livestream, så skal du jo hoppe på din telefon og optage, og så er den på din side. Der skal du bruge den app også. Ja. Der skal du bruge den Pages, altså sådan, så du kommer. Ellers så kan Facebook ikke, så kan den ikke finde ud af, om du skal hen på din business-side, eller om du skal bruge din privatside. Så derfor har de lavet 2 forskellige apps. Okay. Så Pages er business. Yes. Super dejligt. Super godt. Så har du har så en video her. Super godt, og hvor det kan du godt gøre noget mere af, men mix den også op med de der nogle opslag, der fortæller lidt om, hvad du er. Nu har jeg kan se, du tapper, gør du ikke? Jeg gennemgår en tapping for en bestemt angst, ja. Yes, og det er altså super godt, især fordi, at du henvender dig sikkert også til nogen, der ikke ved en dyt om det. Ja, det kan de jo så lære, når de ser den her. Lige præcis, og det kan du også lave opslag i, altså det kan både være, foto, hvor du har lavet et foto og skrevet noget tekst til, og du kan linke til nogle gode artikler, og hvis du har en blog, ja, det har jeg. Så er det også, det er fint, du linker til din egen blog, men det er også okay, du linker ud til nogle andre gode, hvis der er nogle gode nogen. Det skal være noget, der giver dine kunder ligesom noget, de får noget ud af god værdi, noget, de kan bruge. Jamen, jeg er da helt ked af, at du ikke ser, hvad jeg har lagt ud, fordi jeg har jo netop gjort det at jeg lavede en introduktionsfilm, så hvor jeg henviser til min gave, jeg giver dem på min blog. Ja. Og 2 dage senere, så deler jeg bloggen, hvor jeg skriver, fik du set det, der stod på bloggen? Yes. Eller fik du testet den? Det er lige efter bogen. Og det er sådan, du skal gøre. Ja, det var sådan, jeg oplevede det, du fortalte. Yes. At vi kører over det samme tema, og vi tærsker langhalm på det, og senere skal der være små bidder af det. Ja, og det er fordi, at vi er også væsener, der skal have det at vide af flere veje. Og du skal tænke på, at jeg har ikke set den. Nej. Så kan det godt være, at jeg ser en af de andre. Ja. Og så kan det godt være, at fordi jeg ser den og siger, hold da op, det var da egentlig spændende, så hopper jeg måske over på din blog og læser blogindlægget. Og det gør ikke noget, fordi der får jeg mulighed for også at læse nogle af de andre ting, du har skrevet derinde. Eller ser dit gode tilbud. Skriv mig op på din liste. Ja. Yes. Så det er rigtig, rigtig godt. Så alt hvad jeg har at gøre med herinde på min business-side, det handler altså hele tiden om det samme. Om det, jeg laver. Ja. Der er ikke nogen kattefilm. Der er ikke noget som helst andet. Jeg er meget orienteret om, at det er en business-side, det her. Ja. Men jeg vil så sige, du kan uden
uden at virke uprofessionel. Fordi jeg ved, det er det, som de fleste sidder og tænker, de vil gerne være professionelle, og vil gerne syne professionelt. Og du kan godt give lidt af dig selv, fordi at du er behandler, og fordi du er et menneske bag dit firma, så må man godt lære lidt af dig også at kende. Det gør man selvfølgelig også, når man ser dig på videoerne. Men det var også derfor, det var lidt synd egentlig, at den film kom over og ligge på privatsiden. Det du kan gøre nu, det er faktisk, hvis den ligger der, altså du kan jo være smart, og så faktisk gå ind og få downloadet den app, og så uploade den til din side. Eller alternativet, det er, at du kan gå ind og have mulighed for at dele. Du kan dele dit opslag over på din side. Nå ja, det kan jeg jo. Ja. Jeg kan jo dele det herindefra også. Yes, lige præcis. Og så længe det kommer fra dig, så er det jo så overhovedet ikke noget dårligt. Fordi så er det fra den ene Facebook til den anden side. Det kan Facebook, den her maskine, der sidder, og den kan godt se, at det kommer fra det ene til det andet. Det kan godt blive inde på Facebook også. Yes. Men jeg synes, at det her, det er væsentligt for dig, det er, at du får byttet rundt på de her billeder, så det bliver mere, man får mere af dig. Ja. Og så nogle historier om, hvad det er, du laver, hvem det er, du er. Også få nogle andre mennesker ind over og fortælle, hvem du hjælper, og hvad for en type. Og hvis ikke du behøver ikke at sætte ansigt på, for det kan jo godt være, at dine kunder ikke vil på med deres ansigt, men du kan fortælle om, det kan være Malene, og så beskriv Malene. Malene er den her type, som sådan har det, og hun havde den her udfordring. Det behøver ikke at basere på, at man ved lige præcis, hvem det er. Det kan bare være baseret på, hvad der rent faktisk sker i din virksomhed. Ja, okay. Ja. Jamen, jeg kan jo også lave et eksempel på en dialog, jeg kunne føre med en. Cases, ja. Lige præcis. Okay. Yes. Jamen, jeg skal bare... Du har ikke mere at sige lige nu, vel? Nej, jeg synes, du skal fortsætte det, du har gang i her. Men mix det op med... Og så må du også lave det her med de her 15-20%, hvor du godt må lave promovere for nogle af de tilbud eller tiltag, eller du har events, hvis du har det, eller beder dem om at skrive sig op til din freebie, eller ikke, du skal undlære at kalde det freebie, men det kan vi jo, fordi vi sidder som forretnings... Så freebie, det er et tilbud, som er gratis. Ja, så du kan tilbyde dem og blive skrevet op, så de kan få en, hvis nu du har en gratis session, eller hvis du har et mini-webinar, de kan melde sig til, eller jeg ved ikke, hvad du... Ja, det kunne være rigtig spændende. Ja, eller en eller anden en lille slagplan til, hvordan du kommer i gang med et eller andet. Ja, men det er rigtigt, men... men jeg vil også bare lige sige, at det har været utroligt gavnligt at have med dig at gøre, så tak for din søde måde at være på. Og du har også lært os alle sammen, må jeg sige, ikke at tage os selv så højtideligt. Og at det er meget nemt at elske en person, som også kan begå nogle fejl live. Det synes jeg har været en stor undervisning. Ja, tak. Det er jeg glad for at høre. Ja. Det varmer mit hjerte, altså fordi det er også en af de, altså jeg vil jo gerne hjælpe, det er jo i bund og grund det jeg gør. Selvfølgelig har jeg også en forretning, jeg skal køre, men jeg kommer fra et sted, hvor hvis ikke jeg kan hjælpe folk, så har jeg ikke en forretning, så gør jeg det i hvert fald ikke særlig godt. Så jeg er rigtig glad, og jeg synes, det har været en fed oplevelse at se, at folk de rykker, og de får gjort noget, og de bygger netværk. Jeg vil lige sige en ting, nu jeg har på, dem er der i hvert fald, jeg har også tænkt mig at hoppe ind i gruppen i morgen og skrive lidt om det. Jeg opfordrer jo til, at I fandt en body inde i gruppen, og jeg kan se, at der bliver rykket lidt rundt omkring, og folk de spørger ind til, de har brug for en. Der er også nogle af jer, der har foreslået sådan nogle netværksgrupper. Og det vil sige, at jeg har overhovedet ikke noget problem med, at I mødes i Jylland, eller på Fyn, eller Vestjylland, eller Nordsjælland, eller noget som helst.
Men jeg vil sige, at det er 2 forskellige ting, jeg snakker om. Fordi at gruppe er super godt, det kan man også gøre noget. Men sådan til hverdagsting, at bare at have, fordi det her med grupper, det kan godt være svært at komme rigtig tæt på hinanden, og lige give den der ekstra puff, når man er i gruppe. Hvor at hvis man har bare 1 eller 2 kammerater, buddies, eller hvad kalder man sådan en online veninde, og jeg siger online, fordi det er jo her, vi mødes, men man kan godt mødes som privatpersoner også, det er jo endnu bedre, men at man sørger for, at det ikke bliver for mange, fordi det kan være sværere at møde, og det kan også være sværere at skubbe til hinanden, hvor hvis man får 1 eller 2, så er det sgu lidt nemmere, og jeg vil stadigvæk opfordre til, at selvom I laver grupper, det er også fint, og det kan man også få rigtig meget ud af, men sørg for at få 1 eller 2, I virkelig kan holde i hånden og hjælpe hinanden fremad. Nå. Ja, det var bare lige det. Nå, så vil jeg hoppe videre til næste, fordi jeg kan se, at tiden den skrider. Tak. Og jeg håber, vi ses her i løbet af næste uge, og det er de næste par uger, så finder vi på nogle flere ting, vi kan foretage os. Super. Det er godt. Tak for det. Og så hopper vi videre til den næste. Har I tid til, at vi også lige tager Henriette? Yes. Ja, det håber jeg, jeg er sikker på. Er du med, Henriette? Jeg tror, hun skrev, at du var nødt til at hoppe af. Nå, okay. Så 12:30 eller sådan noget. Jeg tror ikke, hun er med. Skal jeg prøve at tjekke? Ved du hvad, jeg kan selv det. Jeg tror, jeg lige ser, at der er godt. Jeg synes, hun skrev, at hun var nødt til at hoppe af eller sådan noget. Ja, hun er ikke på nu. Nå. Jamen, vi kigger, hvem der så er med her. Så går jeg videre til den næste. Det var Regine. Er hun med her på? Regine er ikke med, medmindre er det hende den lille af. Okay, nu kan jeg se, at I har unmuted jer selv. Det er super godt. Malene, jeg har unmuted dig. Skal jeg smide dig på igen? Du havde en længere samtale med dollarmanden. Nå, så er det Louise. Er Louise med? Unmute. Louise? Ja. Hej. Hej. Så er du klar på, at jeg tager din side? Ja. Okay, super. Så gik det godt med hans løb? Ja. Han kom igen. Og han havde rullestativ. Han løber med Team Fylling. De har jo sådan nogle handyatleter med. Ja. Dem alle sammen. Det var rigtig fint. Nå, det var cool. Super. Nå, nu skal vi se, om jeg kan fjerne den her igen. Sådan der. Hvorfor hoppede den nu lige pludselig derop? Det var da irriterende. Nå. Det er sådan, jeg har glemt, at det er et stykke tid siden, jeg har været på Zoom. Jeg er ellers Zoom-ekspert, skulle jeg våge påstå. Hvad vil du gøre? Ja, men det er fordi, jeg har den der, navigationen. Jeg kan ikke få den ned på... Nå. Men det er lige meget. Lige før var den nede, der ville jeg gerne have den op. Nu er den op, nu vil jeg gerne have den ned. Så altid. Så finder vi ud af, at jeg søger lige herovre på Louise. Det kan godt være... Skal vi se, hvad der popper op her. Er du også på her? Det kan da godt være, at du er på her. Ja. Skal se, du har sikkert kommenteret på den her. Der er du. Jeg er i hvert fald lige nedenunder. Ja. Når du er hernede, så går vi ind. Så starter vi her. Smutter vi lige over på Louises side. Hej Louise. Og der står så, at hun er selvstændig her. Pengementor. Louise, sådan en har vi alle sammen brug for. Seriøst. Det er dejligt at høre. Konsulent, der står der så lidt om her, men det gennemgik også før med, at der er andre links, og det gør ikke noget, så længe man sørger for, at det, der er vigtigst for dig, er øverst. Og hvis du har en business, så går jeg ud fra, at det må være første prioritet. Vi skal jo have nogle fans på vores side, vi skal have nogle kunder i butikken. Yes. Og du har været så dejlig at sætte dit glade ansigt på her. Det er super godt. Super godt. Og der får man, det er dejligt, der bliver kigget ind i kameraet også. Og så har du lavet et coverbillede. Hvad betyder økonomisk frihed for dig? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål.
Også fordi det sætter, så ved man så allerede, okay, hvor er vi henne? Og du har valgt at have den her nede, pengementor, Louise Palkin. Hvordan Palkin? Okay. Ja. Så det er super godt. Nu klikker vi lige på den her. Og du har navnet her igen, så du bliver ved med ligesom at slå fast, så man ved, hvem du er. Du er mentor, og du har med penge, og du har økonomi og sådan noget. Der er ikke tvivl om, at hvad for et område, vi kommer til at beskæftige os med, når man kommer ind på din side. Så har du fint udfyldt her, og som jeg startede op med at sige, det ved jeg ikke, om I hørte alle sammen, jeg har ikke været inde og kigge på jeres sider med vilje, fordi ellers så kan jeg ikke, det er sådan lidt, så kan man godt hurtigt blive malet lidt, men at jeg skal jo teste som ny bruger, og jeg aner intet om Louise, andet end hun er inde i en super lækker gruppe. Så må man godt klappe sig selv på ryggen her. Og hun har udfyldt den her, og fortæller lidt om, at hun er en slags wingman, der støtter, udfordrer, hæpper og fejrer succesen sammen med dig. Og så har hun har faktisk skrevet rigtig meget her. Det er super godt. Og du har delt det ind i afsnit. Hvordan har du været inde og gøre det uden besvær, når du skrev teksten med at lave afsnit? Eller jeg har sådan set bare klippet klistret fra et Word-over. Yes. Og det, jeg bruger nogle gange, jeg har Mac, og jeg har sådan en, Notes herude. Og der lægger jeg også nogle ting ind, også fordi at inde i Notes, der er det også nemmere for mig at lave, nogle gange går jeg faktisk ind på min telefon, for jeg har Notes på den her også. Så skriver jeg Notes herinde, for der er det meget nemmere for mig at bruge mine, emoticons, hvis jeg skal bruge billeder. Og så gemmer jeg den i Notes, og så og for jer, der kan det også være, hvis I har et eller andet, hvis ikke I har iPhone og Mac, så kan I gemme på Evernote eller et eller andet fælles, altså sådan den ryger op i skyen, sådan når du går ind på din computer, så kan du også hive den ned derinde, ikke? Og så vil den have alle mellemrummene her, afstanden, og hvis du skal have bullet points, så vil den også have det. Fordi hvis du bare går ind og skriver, så kan det godt være svært, fordi så sker der det, når du skriver enter, så tror den, at du faktisk siger til den, nu er du færdig med at skrive. Og så kan du ikke gå ind og lave den her. Så det er godt med noget, at den er læsbar. Det er super godt. Og du har faktisk, hvis du vil have min hjælp, så udfyld skemaet på linjen nedenfor, så kontakter jeg dig. Og så har du så lavet et link. Super godt. Det er thumbs up. Super godt. Så går vi videre, og så kigger vi på op. Og nu kan I godt se, at der er forskel, fordi at de to andre, de havde om længere op. Og det kan man jo gå ind og lave om i sine indstillinger. Der kan man gå ind, man kan faktisk også, når man gør det, så kan man hive op og ned, hvad rækkefølge man vil have det. Og det smager behag, og jeg kan sige, det er det også for jeres kunder. I kan have 10, der synes, det ene er mere interessant end det andet. Det er jo et spørgsmål om de er mere til video, om de er mere til at gå ind og læse, og mere til det ene og det andet. Så der er det et spørgsmål om, man prøver sig frem. Og det, man kan gøre, som vi også snakker om på dag 3, det er variation. Det er måske meget godt en gang imellem at lave om på det. Så folk siger, Også fordi nogle gange kan du faktisk godt ende op med, at der er faktisk folk, der skriver til dig, fordi nu kan de ikke lige finde den video, de ledte efter her forleden dag. Ja. Så gå ud til højre side, og så find videoer hernede under, ikke? Men du har også, kan jeg se, det snakker vi lidt om, at man ikke sådan umiddelbart kan, det kan jeg så ændre på, hvad jeg gerne vil se her. Men der er, nogle forskellige muligheder for, hvad man vil se, men det er fint, du har høj svarrate, så yes. Så er der vil jeg så lige gå ind og kigge på her, og der har du så skrevet en lille smule herover. Jeg har haft sådan lidt udfordringer omkring den der om, fordi når jeg skriver lidt mere end det der, så låser det hele. Altså jeg kan ikke skrive, måske en enkelt linje mere end det der, men så låser den også, så kan jeg ikke skrive. Og den har ligesom sådan en antal tegn. Ja, og det kan være, at det er fordi, du faktisk skal ind og finde nogle af, nu kan du se de her ikoner, der er her. At du faktisk, nogle af de andre ikoner faktisk skal
bruge nogle af de andre til at fylde noget mere tekst ind, hvis du har behov for det. Men jeg vil sige en ting, fordi du allerede har været god til at udfylde nogle af de andre ting, og allerede i din, heroppe under dit navn, og op i din cover, fortæller faktisk, hvad det er, du beskæftiger dig med. Så behøver du ikke at gøre alt for meget, altså mere ud af det her, fordi du har mulighed for at gå ind og så sige, hvis vi hopper tilbage og kigger i dine opslag. Så starter du allerede op i det første opslag her. Hvad er det bedste ved at være pengementor? Der fortæller du sådan lidt om for dig, for din vinkel, hvad det vil sige. Og det vil sige, at du tager kunderne med ind bag skærmen og fortæller, hvordan det er for dig at have med dem at gøre. Også selvom lad os nu sige, det er mig. Jeg sidder jo som kunde nu, og sidder potentielt kunde, og sidder og læser her. Du hiver mig ind med den her historie, ind på, og hvor du fortæller, hvordan du har det med kunderne. Og der er jo ikke noget federe, end at få at vide, at hende, der muligvis kunne hjælpe mig med penge, at hun faktisk godt kan lide at have med sine kunder at gøre. Det er i hvert fald det, som jeg får fornemmelsen af ved den her. Så det er jo det er en rigtig god vinkel at få på. Og det er så det her, det er et opslag med billede, det vil sige, det er så på 3. pladsen herover, hvor live og video kommer ovenpå. Så har du et billede her også, for det er så et bog. Yes. Og der har du kommentar på også, ikke? Har du fået kommentar på den der op? Du har fået 2 delinger. Super godt. Og så har du fået 10 likes. Husk at I går ind og nu ved jeg ikke, hvem der er. I går ind og tjekker på likesene. Når I klikker ind på de her, for eksempel gør sådan her, ikke? Mm. Nu står der så, for mit vedkommende, så står der tilføj, men fordi det er dig, der har siden, så vil du kunne gå ind og se... Jeg vil gå ind og invitere dem. Ja. Det skal man gøre inden for et par dage. Det er i hvert fald mit synspunkt på det. Du skal ikke samle sammen, og så gøre det om en måned. Gør det inden for samme uge. Fordi så vil man glemme, hvad det er, man har klikket på, ikke? Altså, jo, også det er frisk. Man klikker på alt muligt eller noget. Ja, og de er meget mere tilbøjelige til det, hvis de ved, de har været inde og kigge på det der. Og mange af dem, de tænker sgu ikke over, at de faktisk kunne have været op og like det. Men du har bedt dem om, eller du har ikke bedt dem, du har spurgt dem i den her henvendelse, og der er ikke noget, det er helt almindeligt at gøre sådan. Og der kan du godt få spørge om det, og på et eller andet tidspunkt, jamen så ved du, altså så er det måske ikke et stort behov for det mere, at have alle de her, altså gå ind og bruge tiden på det, men har du tid til det, så gør det alligevel. Ja. Det er jo ikke fordi, jeg svømmer i likes i øjeblikket, så jeg vil jo gerne have nogle af dem. Ja, og det gør jeg også stadigvæk. Men man når også et punkt, fordi det er ikke et spørgsmål om, hvor mange tusind du har, det er mere et spørgsmål om, du har nogen, der er interesseret i det, du har på din side. Jo, men det er jo også sådan lidt, nogle gange, så er det jo også, hvis jeg klikker på et eller andet, og de har 27 likes, så kan man godt tænke, hvad nu det? Ja. Altså, det er jo ikke kun, at man har mange, men det giver sådan lidt en tryghed på en eller anden måde, hvis der er. Lige præcis. Altså, jeg gør jo det samme den anden vej. For eksempel, hvis der er nogen, der melder sig ind i gruppen, hvor stjernestarter, jeg tjekker dem alle sammen, fordi at der kommer nogen en gang imellem, så går jeg ind og ser, om de har en side, om de har også en side, der linker op. Jeg går ind og lige tjekker, fordi at der kommer altså også nogle mærkelige, sider en gang imellem, hvor man kan se, at der er en maskine, der sidder og laver et eller andet. Nå. Men du har nogle forskellige vinkler, hvor du fortæller lidt om, hvad du er for en, og her, der kan man så se, at du har, det er jo en... Ja, fordi det er det, der kommer på. Ja, men fordi, at du har sat tekst på, så gør det faktisk ikke, så skal man ikke, så synes det er mit besøg, så behøver du ikke fjerne det. Hvis nu vi siger, at du bare havde skiftet coverbillede, men ikke havde sat noget tekst ind, så vil der stå det her op, hvor der står, at du har opdateret dit coverbillede, og så kun den her på. Plus at jeg så kan se op over, at der er det der coverbillede. Det er måske ikke så spændende, men fordi at du har tekst med, så virker det mere som faktisk en artikel her.
Og hvis jeg ikke har været... sat på nu. Hvad? Den tekst har jeg lige sat på. Du gennemgik den første. Ja, og det men prøv her, sådan gælder det, sådan er verden støbt sammen. Der er sgu ikke nogen, der ved, hvad der foregår bagved, og det er også okay. Så har du den her på os. Og så kan man så sige, at chancen for, at du kom til, det vidste du, den ville muligvis være, så det er jo så med til at op. Derfor er det skide godt at have sådan en gruppe, hvor vi kigger lidt på hinanden og hjælpes ad. Ja. Så et lille indslag her, og hvor du har delt en video. Super godt. Det er så et link. Og så har du, så skulle jeg lige spørgsmål. Det går sådan lidt i hånd med det, du laver. Så det er sådan noget inspiration, og så har du spørgsmål her. Og så er det godt at få nogle vinkler med spørgsmål også. Dejligt billede. Ja, og så har vi dag. Der deler du lidt om dig selv. Super. Altså, det er virkelig ikke farligt at dele sig selv. Det er super godt. Og så siger jeg, at det er krise her. Yes. Spørgsmål. Det er en teaser, den der. Ja, super. Jamen, der er variationer i her. Det kan du godt være stolt af. Tak. Ja. Så Og lige nu har jeg jo ved at få lavet en hjemmeside, så lige nu så synes det var lidt svært, fordi de skal jo ikke være alt for lange, de der posts, vel? Så det har også været svært at kunne linke et eller andet sted hen til en hjemmeside, eller hvad, fordi der er ligesom lidt, Så det håber jeg på, at jeg kan få op at stå her inden for 14 dage. Ja, og så vil jeg så sige, at det gør ikke noget, at man laver lange posts. Det, som du så bare skal huske, det er jo bare, at det er læsebart, ikke? Fordi er det interessant nok, så kan du i princippet godt lave det her, det er så bare en mini-blog-indlæg, og det er også okay. Ja. Fordi så længe du varierer din opslag, så det er noget forskelligt. Jeg vil så sige, at du opfordrer her til noget. Ja. Har du noget, altså har du, når nu du ikke har en hjemmeside, og det siger jeg super flabet, fordi at jeg har lige nu af min hjemmeside heller ikke ude nogen steder, men jeg har kunder alligevel. Hvordan får du fat i kunderne? Er det igennem Facebook, eller laver du nogle andre ting også? Nej, det er kun Facebook. Okay. Så har du haft nogle arrangementer, altså, eller et eller andet, hvor du siger, jamen, så har du lavet noget webinar, eller noget andet, hvor du gør reklame for det her? Nej. Okay. Det er ikke. Så du kunne jo godt faktisk bede om om, at de tager kontakt til dig her. Altså kommer du promoverer et eller andet, men så starter... En sjælden gang imellem har jeg altså også et tilbud med en konkret pris og noget. Okay, super. Yes. Fordi det, og så synes jeg så, at nu går vi lige ind og kigger på den her. Det er den, der gør af. Men jeg kan se, du har, er det livestreams eller videoer? Det er videoer. Ja. Og så har jeg bare skrevet en overskrift. Jeg vidste faktisk slet ikke, at det lå sådan der, men det kan jeg også se, at det var fint. Ja, men og den kan du gå ind igen, den kan du gå ind og ændre i nu. Ja, så man ikke ligner sådan okke nok. Ja, jeg ved ikke, om de har lavet det om, fordi der var på et tidspunkt, der skulle man inden for ret kort tid, når tingene var lagt op, enten videoen, eller når man havde været på live, skulle man gå ind og sørge for at skifte, altså udfylde teksten, når du går ind. For eksempel, hvis du kigger på, jeg hopper ind på min, og så hopper vi ind på den her rediger. Jeg hoppede jo på med en anden skærm. Det her, det er ikke telefonen, jeg tager, som jeg havde inde i gruppen. Og der havde jeg faktisk i al hast har jeg faktisk ikke skrevet noget. Det er ikke engang mig, der har skrevet det der udråbstegn. Det er Facebook, der har lavet udråbstegnet, fordi de undrede sig lidt over, at der ikke stod noget. Så den tekst kan jeg jo fylde på nu.
Så kan jeg lave en overskrift, og så kan jeg skifte billedet her, ikke? Og jeg ved ikke, hvor vi ligger henne i forhold til Facebook på et tidspunkt. Der skulle man gøre det inden for relativt kort tid, og vi snakker om altså en uge. Men jeg tror, det kan godt være, at de er gået tilbage til, at man kan gå ind og ændre på det igen, ikke? Jeg var lige inde og kigge, og jeg kan godt ændre billedet. Ja, og jeg tror faktisk, det har noget med, at resultatet var, at folk de fjernede deres videoer, fordi de ikke kunne gå ind og ændre det. Ja. Fordi vi er jo desværre lidt forfængelige som mennesker. Ja. Det er vi bare. Det er også okay at være, men man skal huske, det skal ikke forhindre en i at gøre en indsats. Det vil sige, jeg foreslår, at du begynder at bruge det her live lidt. Ja. Fordi jeg tænker, hvad er forskellen på, om du laver en video på 2,27 sekunder og hopper på live 2,27? Sikkert ingenting. Jeg gik ned ved søen en dag, og tænkte, det var oppe ved stranden. Jeg tænkte, jeg kan da lige fortælle lidt om sådan og sådan. Så det kunne jeg jo sagtens have gjort live i virkeligheden. Ja, det kunne du faktisk. Og det kan så godt være, at det faktisk ender op med at tage lidt længere tid. Det gør det som regel. Måske ikke lige i starten, men over tid, så vil man faktisk være bedre til at have den her samtale med dem, der sidder på den anden side. Selvom der ikke altid der er nogen, men de kommer bagefter. Og du skal tænke på, om du bruger det er telefonen, du har brugt til at optage. Ja. Og du har været ude og gå en tur, du har optaget det på din telefon. Den eneste forskel, der er for dig, når du smider, så er du nødt til at uploade den på Facebook, det er faktisk, at du kunne have gjort det samme live, og så havde Facebook faktisk givet dig en lidt bedre gevinst ved, at det havde været live. Ja. Og jeg siger ikke, at den er dårlig på nogen måde, for jeg kan se, det er den ikke. Du har fået rigtig mange visninger, 2.600 visninger. Det er ikke dårligt. Det synes jeg i hvert fald ikke. Så hvis du kan få så mange på en video, som du har optaget, så forestil dig, hvad det så ikke kan gøre, hvis du hopper på og gør det live. Ja. Og live, det er med til, at du kommer lidt ind under huden på dine kunder, fordi de har faktisk mulighed for at stille spørgsmål, mens du er på. Måske gør de det ikke lige i starten, men hen over tid, så kan det godt være, at de gør det. Okay. Ja. Okay, jeg skulle lige se, hvad der skete her. Ja, så går vi lige tilbage, om der var mere. Jeg synes ikke, altså det er faktisk mit input til det her. Jeg synes faktisk, super godt billede det her. Hvor er det billede? Det her. Det der? Ja, kan du ikke lide det? Nej, det er ligner en dame nede på banken. Jamen, så laver jeg kort dag. Det kan du sige. Jeg havde faktisk slettet det, for det var det, der var mit coverbillede før. Så jeg har slettet det med, og så jeg ved ikke, jeg kan ikke finde noget at slette det fra de der billeder. Nej, og det er også fuldstændig meget. Man må godt se, at du ser lækker ud. Du har meget, meget tiltalende ansigt. Så kan det godt ved du, hvordan jeg kan få sider som denne side? Sider som denne side synes godt om. Der var en eller anden på et tidspunkt, der sagde, så kan du lige gøre sådan og sådan og sådan. Og så, men nu kan jeg ikke fjerne det igen, eller jeg kan ikke selv rykke rundt. Jeg kan ikke selv bestemme, hvilke nogle sider jeg gider at vise, jeg synes godt om. Det gør du op i... Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den her. Hvis jeg går op her, og så ser vi indstillinger. Jeg tror, det er inde i indstillinger, og så redigere side. Så har du, hvis du kigger herover, så den her kan den kan man redigere. Hvis jeg nu tager den op, så er der nogle forskellige skabeloner. Og de er sat sådan mere eller mindre, det er et spørgsmål om rækkefølgen på tingene. Jeg har bare den her standard, fordi at du kan gøre det, at du går her nedunder. Så kan du rykke rundt på fanerne, og så tror jeg faktisk, der er et eller andet sted... hvad står der video? Jamen, det er fordi, jeg har den jo så ikke på min. Men
der er det så, jeg foreslår, at du går ind og så trykker indstillinger her. Nu prøver jeg lige at gå om på min forside igen, for at vise dig. Det gik lidt stærkt før. Ja, nogle gange skal jeg også hoppe rundt og lede efter det, fordi det er ikke så tit, man går ind og stiller i det. Indstillinger. Over her og kigger efter redigere side. Der skal du hoppe ind, og så skal du finde ud af, hvordan dine er sat op herover og hvad for en. Du kan prøve det frem, men der sker ikke noget. Der er ikke noget, der bliver ødelagt eller går væk. Du kan gå ind og redigere, og så prøve de forskellige faneblade her. Du kan fx gå ind og så sige, vis, så viser den lige oplysningerne her. Og så står der sådan lidt, når du scroller ned. Det er så for den her standard. Så går man lige tilbage. Og så kan du fx gå ned og sige, undskyld, hey, den her mus. Yes, det var ikke så kompliceret, synes jeg, da hun viste mig det. Nå. Hvad med den der med personer og andre sider måske? Ud af det der. Okay. Og så er der en under sideroller, så er der en, der hedder personer og andre sider måske. Ja, det kan også være der. Det må jeg rode lidt rundt med. Personer. Nej. Ja. Hvis nu jeg går tilbage til hende og spørger, hvordan pokker jeg slår over det. Ja. Men okay. I hvert fald alt, hvad der er der på din side, det er at bruge de her op til at gå ind. Det er som regel inde i indstillinger, at du fræser rundt imellem de her ting og kigger. Ja. Og den her under generelt er der også, ligger der også nogle ting ind under omkring synlighed, og hvis der er noget, du synes ikke er helt i orden, så kan du lige... Men ja, det er faktisk det er fordi jeg ikke selv har den, så kan jeg faktisk ikke lige... Nej, jeg finder den her. Ja, men jeg vil gerne kigge på det, og så lige så snart jeg finder ud af det, så går jeg ind i gruppen og poster det. Yes. Så synes jeg faktisk, vi skulle stoppe for i dag. Jeg synes, du skulle have fokus på en måde, at kunderne på en eller anden måde kan tage dit tilbud. Plus at du går live. Brug den her live og få den her forbindelse til kunderne, ikke? Fordi du, ligesom størstedelen af os, så har vi med mennesker at gøre. Og det er nemmere at købe ind til mennesker, man synes, man kender på en eller anden måde. Ja. Hvad sagde du først med tilbudene? Ja, altså, jeg kan jo godt se, at du linker lidt op. Altså, du kommer med, at de kan skrive til dig og sådan noget, ikke? Men hvad koster det? Eller altså, hvad er det jeg kan købe? Det kan både være noget med en pris. Altså, så kan du måske snakke om, jamen, hvad koster, hvad anbefaler du, man starter på? Og så forklare, at du simpelthen går ind og siger, jamen, hvad er det? Hvorfor det kan være psykologien bagved. Hvorfor foreslår du, at hvis nu du siger, at du kører kun på minimum 3 sessioner, fordi at man skal igennem det her, det der, og det kan hjælpe dig med, det kan gøre sådan og sådan, eller det kan spare dig for det og det, og så sammenligne det med noget andet, altså sammenligne, jamen, hvad er det, lidt ligesom jeg prøvede at gøre i fredags, da jeg solgte, eller pitchede, det var jo at sammenligne det her med Facebook-annoncer, jamen det kan, I kan snilt gå hen og bruge pengene på selv at forsøge, eller gå hen og tabe pengene på, og selv at forsøge med Facebook-annoncer. Men I kan derimod den anden vej, hvis I investerer i kursus, der viser jer lige præcis den model, I skal bruge, hvordan I så kan pakke jeres ting ind i en flot annonce, og så kan hente pengene, som I har investeret i forløbet, ikke? Eller i kurset. Og det kan du også gøre. Ja. Jeg siger, altså, der er en grund til, at du laver det, du gør. Det er jo, fordi de har brug for den hjælp. Ja. Det skal du selvfølgelig snakke om, og give dem tilbud. Altså, ikke? Ja. Og det behøver ikke at være et bestemt tilbud. Det kan være, nu ved jeg ikke, om du har flere forskellige pakker, eller bare tilbud af det, de kan henvende sig til dig. Ja. Og have en samtale og finde ud af, om det er noget for dem. Om det er dig, de skal hyre. Ja. Og om du kan hjælpe dem. Fordi mange gange så er det også den anden vej. Du er også nødt til at finde ud af, om du kan hjælpe dem. Ja. Jeg havde faktisk tænkt på at lave sådan en time om ugen, hvor man kunne ringe. Ja.
Yes. Fordi det havde jeg hørt andre, der havde god erfaring. Og jeg tror, man skal være vedholdende. Altså, fordi i starten kan det godt være, altså der ikke sker så meget, men altså, jeg har en veninde, der gør det. Hun er stresscoach og har haft åbne sessioner, hvor jamen, så kommer der måske ikke noget, men så den tid, som hun har sat af, der laver hun noget andet arbejde mens, og er der nogen, der ringer, jamen, så tager hun det, så hun siger, hun spilder ikke tiden, men hun har åbnet dørene og givet mulighed for at folk kan komme til, ikke? Jo. Og så på den måde, så får hun også kontakt til kunder, ikke? Ja, får det. Men live. Ja. Har du flere spørgsmål? Nej, ikke nu. Nej. Så, Det kommer senere. Okay. Jamen, så vil jeg så sige, at nu vil jeg så lade være med at stoppe share her. Og så vil jeg sige tak for i aften. Nu trak det lidt ud. Det faktisk blev 2 timer. Shit. Sorry, not sorry, but ja, det er okay. Jeg kan høre, hvis jeg nu lige slår mikrofonerne til her, unmute, så synes jeg bare lige, at hvis der var nogen, der havde noget, de ville sige, så er de velkommen til det. Så vil jeg sige, så ses vi i løbet af ugen. Jeg har jo stadigvæk det her super gode tilbud til. Faktisk så havde det jo taget lidt på sengen, for jeg havde kommet til i super begejstring, og det lagde jeg ikke mærke til, for at der bagefter, og jeg blev faktisk gjort opmærksom på det, at jeg havde fået sagt, jeg var så fræk, at jeg fik sagt en forkert pris, og det var faktisk på den der VIP-pakke. Det var fordi, jeg skulle vise, hvad den der DIY-pakken, hvad den koster oprindeligt, og hvad prisen er her Early Birds, det kom jeg så til at kalde VIP-prisen på. Så I kan faktisk, udover at I sparer 500 kroner, så kan I faktisk spare yderligere 1000 kroner, hvis I tager VIP-pakken. Og VIP-pakken, det går jo så ud på, at I får hele kurset fordelt over 4 uger, hvor vi hver uge får de her sessioner, og så efterfølgende, så får du 3 VIP-session, hvor vi tager fat om lige præcis din forretning og dig, og hvad du kan gøre med annoncer, og hvordan vi kan bygge det op og lave en langsigtet strategi. Ja, det var sådan set bare det, jeg vil sige, men den her med de 1000 kroner ekstra, der er lille, inde i gruppen er der faktisk en lille, hvad hedder sådan en kuponkode, altså I kan spare på, men den udløber altså her midnat, og så ryger det tilbud, så bliver det altså den der 2997 kroner for VIP-pakken. Så hvis I er interesseret, så hop ind og skriv jer op. Og ellers så ses vi her i løbet af ugen, hvor jeg hopper på igen ind i gruppen og kommer med nogle flere forslag, og vi ser på nogle andre ting, vi også kan foretage os i vores online business. Tak for i dag. Ja, selv tak. Hej hej. Hej. Godnat. Godnat.